Har du hørt om den banebrydende slankepille? I dag skal vi tage et dybdegående kig på Nexa Slim. Slankepillen, der lover imponerende resultater. Bliv til slutningen for at få eksklusiv information om Nexa Slim, som du ikke vil gå glip af. Velkommen alle sammen! Hvis du leder efter effektive vægttabsløsninger, har du nok hørt om Nexa Slim. I denne video vil vi tage et dybdegående kig på denne slankepille. Undersøg dens ingredienser, effekter og dele udtalelser fra tilfredse brugere. Der er også en særlig ting, du ikke vidste om Nexa Slim, men det taler vi om senere i videoen. Nexa Slim er en revolutionerende slankepille, der hævder at hjælpe med at forbrænde fedt, reducere appetitten og booste stofskiftet. De lovede resultater er imponerende, men hvad er virkeligheden? Nexa Slim indeholder kraftige ingredienser som Garcinia cambogia, koffein og glucaminin. Garcinia cambogia er kendt for sin evne til at blokere enzymet, der omdanner sukker til fedt. Koffein stimulerer stofskiftet, hvilket kan hjælpe med at forbrænde ekstra kalorier. Men der er én ting, som ingen taler om. Bare rolig, vi afslører det senere. Brugerne rapporterer utrolige resultater. Clara for eksempel tabte 5 kg på en måned uden at ændre sin kost. Og hun føler sig mere energisk end nogensinde. Mark har bemærket en betydelig reduktion i sin appetit, hvilket har hjulpet ham med at vedtage en sundere livsstil. Du forstår, ingen taler om denne hemmelige ting, de skjuler. Men bliv hængende til slutningen, for vi afslører det. Lad os høre, hvad andre tilfredse brugere har at sige. Sophie, 28, fortæller, at Nexa Slim hjalp hende med at genvinde sin selvtillid, efter at have tabt 7 kg på kun 6 uger. Gene, 45 år, var endelig i stand til at overvinde sin vægttabsplateau takket være denne pille. Disse udtalelser viser, at Nexa Slim virkelig kan gøre en forskel. Som supplement kan Nexa Slim have bivirkninger, men disse er generelt milde. Brugere har nævnt hovedpine og søvnløshed, hovedsageligt på grund af koffeinen. Disse effekter er sjældne, og de fleste brugere har ikke oplevet nogen bivirkninger. Sundhedseksperter er generelt positive over for Nexa Slim. De påpeger, at ingredienserne er klinisk bevist at hjælpe med vægttab, og anbefaler dette produkt til dem, der søger et effektivt supplement til deres kost- og træningsprogram. Nu lad os tale om disse eksklusive oplysninger. En nylig undersøgelse viste, at Nexa Slim ikke kun hjælper med vægttab, men også forbedrer humør og energiniveauer takket være dets naturlige ingredienser. Denne opdagelse er en ekstra fordel, som mange mennesker ikke er klar over. Alt i alt ser Nexa Slim ud til at være en lovende slankepille, der tilbyder mange fordele. Dets naturlige, klinisk dokumenterede ingredienser, positive brugeranmeldelser og ekspertanbefalinger gør det til et solidt valg for dem, der ønsker at tabe sig effektivt. Husk at konsultere din læge, inden du begynder på nye kosttilskud. Tak fordi du så med til slutningen. Hvis du fandt denne video nyttig, så glem ikke at like, abonnere og slå notifikationer til, så du aldrig går glip af vores næste videoer. Skriv en kommentar og fortæl os, hvad du synes om Nexa Slim, eller hvis du har nogle spørgsmål. Vi ses snart!